Vi var jo, som førnævnt her på Facebook, ramt af en rygskade på floorball i 2017 og i starten af 2018. Det betød, at vi har ligget stillet omtrent et år, men nu går det bedre. Vi har da kunnet fabrikere et par videofilm og har kunnet skrive et par artikler, og her har vi lært, at det med at huske er ret vigtigt. Vi er i gang med at lære meget mere og håber med tiden at blive meget friskere, end vi for eksempel er nu. Her derfor endnu en lille film. God fornøjelse.